sine ønsker afsted. Nissen den skal med på vejen. De må holde ud, julen står for skud. Bamsen giv må ud og lede efter de manglende julebreve. Sammen kan de skabe fin magi, der får det hele til at ske. Geo og de forsvundne julebreve. Det er den 14. december. Geo og nissen opdagede et Lucia-optog og fandt et brev i Lucia-brudens lomme. På brevet stod der Vala Clair, som er navnet på spåkonen med krystalkuglen. Geo fandt engang krystalkuglen, da han var en tur på stranden. Den var blevet væk fra Vala Clair, som blev meget glad for, at Geo havde fundet den. Geo er sikker på, at Vala Clair vil hjælpe ham og nissen med at finde nogle flere julebreve. Nu skal du bare høre. Bamsen Geo er ude og gå en tur i sine slitte, gule gummistøvler. Han er på vej hen til luftballonen, så de kan flyve over til Vala Clair. Vala Clair kan nemlig se ind i fremtiden og fortiden i sin krystalkugle. Måske kan Vala Clair også se brevene, tænker Geo. Geo og nissen hopper op i luftballonen og flyver afsted mod Vala Clairs hus. Geo kan genkende huset og får nemt øje på det oppe fra luften. Det er stort og i alle regnbuens farver. Geo skal til at banke på døren, men inden hånden når at røre ved døren, åbner Vala Clair. Hej Geo, jeg vidste, at du ville finde mig, siger Vala Clair og kigger glad på både Geo og nissen. Kom indenfor, der er ingen tid at spille. Julen er i fare. Geo og nissen går ind i et stort rum, hvor der hænger tunge tæpper og gardiner fra gulv til loft. De er i mange flotte farver. Rød, blå, grøn, lilla, gul og orange. Der er også pyntet op med julehjerter og julestjerner. Det ser flot ud. I midten af rummet står krystalkuglen og lyser op. Geo genkender den med det samme. Vala Clair fortæller, hvordan hun fandt brevet, og at hun med det samme kunne mærke en skrøbelig energi fra brevet. Vala Clair søgte hjælp fra sin krystalkugle, og her kunne hun se Geo og nissen. Hun kunne også se, at hvis hun skrev sit navn på brevet og gav det til Lucia-bruden, så ville Geo og nissen finde vej til hende. Vala Clair vil se ind i krystalkuglen igen, men har brug for Geos hjælp. For at kunne se ind i fortiden, nutiden eller fremtiden, skal Geo og nissen holde på krystalkuglen med deres hænder. Vala Clair siger en masse summelyde og holder også på krystalkuglen. I krystalkuglen kan man se en masse forskellige ting. Små landskaber med sand, vand, planter og træer, klipper, bassiner. De er hver især indrammet af en indhegning og glasvægge,
der er forskellige dyr i indhegningerne. Spåkonen, Geo og nissen kigger dybere ind i krystalkuglens flotte og fascinerende lys. Så ser de et skilt, hvor der står Zoologisk have. Krystalkuglens lys falmer stille og roligt, og til sidst kan de kun se de smukke farver fra krystalglasset. Krystalkuglens lys og billeder har gjort Geo helt træt i hovedet, og hans øjne er meget tunge. Geo kan ikke holde dem åbne længere. Han hopper op i luftballonen og tager det varme tæppe på. Han lukker langsomt sine øjne, og som altid hører han sin yndlingssang. Det har været en god dag.